dice mi Hollywood? Jamen, det er meget uhøfligt at komme uden at blive indbudt. Ja, uhøfligt. Det er meget, meget uhøfligt. Meget, meget uhøfligt. Det må jeg altså meget undskyld. Jeg synes, I sang så godt, at jeg mente, at I kunne hjælpe. Du synes, vi sang godt? Hvilken henrivende sjæl. Og som hun dog forstår at sige det, vi får jo aldrig komplimenter. Du må have en kop te. Ja, selvfølgelig teen. Du må have en kop te. Det ville være meget dejligt. I morgen skulle jeg forstyrre jeres fødselsdagsfest. Tak. Fødselsdag? Mit kære barn, det er ikke nogen fødselsdagsfest. Selvfølgelig ikke. Det er en ikke fødselsdagsfest. Ikke fødselsdag? Undskyld, men jeg vidste ikke helt med. Jamen, det er meget simpelt. Der er 30 dage i september. Nej, altså, en ikke fødselsdag. Men når du har fødselsdag, så har du... Hun ved ikke, hvad en ikke fødselsdag er. Jeg skal forklare det. De kloge siger du er en fødselsdag. Tænk dig kun en fødselsdag hvert år. Ja, men der er 369 ikke fødselsdag. Nu kan det være, at du måske forstår. Jamen så er det jo også min ikke fødselsdag i dag. Er det? Hvor er verden, du lille? Jamen så. Slet ikke til lykke. Til dig? Jeg slet ikke til lykke. Til mig? Ja, dig. Så bruks du lyset ud, min barn, og livet bliver dig. slet ikke til lykke. Flagermus, hvordan finder du dit hus? Bor du på en lille sky? Eller smutter du i ly? Og det var vældig sødt. Og, lad mig...